Oh, hej folkens! Velkommen til Blindsmagning på Robin og Samarita-kanalen. Jeg kan godt lide, at vi ved præcis begge to, hvad vi vil sige. Det er ikke planlagt, by the way. Men velkommen til. Foran os, der ligger der nogle forskellige... Hvad det er, de her chokolade med kiks med sådan noget vaniljecreme i. Også kendt som... Oreos. Oreo. Det kan vi nok være altid enige om. Oreos, det er nogle rigtig, rigtig lækre kiks, og de smager rigtig godt. Det er rigtig lækkert, og det kan du få i så mange andre varianter, som is og andre type kiks, ja, og kager. Ja, godt det som drik og som chokoladedrik. Men tusind forskellige måder, men man kender altid smagen på den. Og når der er et stykke slik, som der er så populært, som Oreo er, så selvfølgelig vil du få copycats. Altid. Så vi har fundet nogle forskellige kopi-Oreo foran os, og jeg troede faktisk, at vi kunne finde flere end det her, men... Jeg var også rimelig sikker på, at der var lidt flere, men når man egentlig tænker over det, så kan jeg egentlig kun komme i tanke om sådan to mærker, ja, fra før vi købte alle de andre. Så vi har købt Nio, det er de fra Lidl. Vi har Twins. Det som, er... som tidligere blev kaldt O20. Ja, så hvis jeg tænker, hvor O20 hen, det er dem her. Det er i hvert fald det samme mærke, der laver O2, som der laver de her Twins, så jeg gætter på det. Og så har vi de sidste, som er fra Tiger. De overrasker mig. Jeg vidste ikke, de havde Oreo knockoffs, men det har de. De har også nogle kopi-Oreo. Og jeg tænker nok, hvad er dyrest? De her tre her har pretty much lige meget indhold. De her to kostede en 10'er, den har gav vi 13 kroner for, og den har gav vi en 10'er for at få mig på tilbud. Så det er altid de normale, der er det dyreste, men de er næsten altid på tilbud. Nej, vi gav faktisk kun 8 kroner for den på tilbud. Ja, nemlig. Så, de er i hvert fald altid på tilbud, men jeg tror normalprisen er sådan 16 eller sådan noget. Alligevel en del. Og jeg vil også lige nævne, at rigtig mange tak for, at der er så mange af jer, der deltog i vores afstemning. Hvis nu I er totalt vågne, og I tænker, ja, vi ser jeres Instagram, Robin og Sami, jamen så ved I, at det her er det faktisk noget, vi har siddet på vores Instagram og spurgt om, hvad vi skulle smage. Og der var 2.500 stemmer på begge opslag, hvor at Oreo var op imod at skulle kæmpe mod frysepizza. Og Oreo vandt rimelig stort. Den taskede lige frysepizza lidt. Så I vil rigtig gerne se det her. Så husk at følge vores Instagram, hvis I vil være med til afstemning af fremtidige blindsmagninger på vores kanal. Vi har tænkt os at lave flere afstemninger for, hvad det er, der skal blindsmages. Fordi det er en sjov idé, og det er også lidt spændende at sidde og prøve at finde ud af, hvad I godt kan lide at sidde og se os smage. Men jeg synes ikke, vi skal trække tiden så meget mere ud, så jeg synes, at vi skal forklare, hvordan det er i denne her omgang. Men det, der egentlig er, det er fordi, at vi åbnede de Oreo og lagde dem ud på en tallerken. Og ja, de ser jo forskellige ud, tænker nok, når man Robin. De der, de ligner jo ikke Oreo kiks, næppe gang det samme. Det findes der råd for. Vi har købt sådan en lille fin, hvad er det, en sovemaske? Sådan en sovemaske med fine blonder. Så der er en af os ad gangen, der får sådan den her maske her på, og så kan vi jo ikke se en brik. Og så vil den anden så prøve at putte dem i munden på den, der har sovemasken på. Og så vil vi bagefter vurdere, hvad der er bedst fra 1 til 3, og så har vi også en poop til den dårligste. Og så er det selvfølgelig også rigtig sjovt, vi vil også gerne lige prøve, så vi kan gætte, hvad der er den originale Oreo. Eller om kopierne er så gode, så vi ikke kan kende forskel. Nå, nu er der allerede kiks ud over det hele. Nå, så skal der støvsuges. Jamen, lad os putte de her på. Nej, det er bare kiksepulver over det hele. Du må ikke smage det nu, vel? Nej. Det var godt. Ellers så spoiler du dig, at du spiste det. Du har ødelagt det! Du har ødelagt det, hvor du er så dumme. Jeg kan godt lide, at vi bare tabte med gulvet og mødte. Så ligger der 4 der. Godt, så har vi også Neo. Og det skal ikke undre mig. Jeg har lidt en mistanke om, at det bliver svært for os at kende forskel på den her. På dem her og den rigtige Oreo. Det tror jeg egentlig også. Der er nogle kiks, der er virkelig... Der var faktisk nogle andre, der var engang nogle Hugo-kiks. Hugo? Ja. Okay. Kan du huske det? Nå, nu kan jeg slet ikke huske. Åh, de her lugter godt, dem her. Åh, de er helt kraftige. Det er Neo. Det er så sjovt, det der, men de har også alle sammen... Har vi fået en... Det værste er... What? Posen er mindre i den her. Ja, de er lidt mindre. Ja. Ej, hvor underligt. Åh, jeg skal da ikke smide det på gulvet. Jamen, det bliver spændende, jo. Sådan ligger man der. Væk med det der. Væk med det der. Sådan rydder man op, guys. Hvis deres forældre kommer og siger, at de skal rydde op, smid det bare på gulvet. Ja, god idé. Gulvet rydder sig selv op. Så har vi en classic Oreo. Sjov er, at de der Neo er faktisk de eneste, som har en rigtig størrelse. Ja, de andre, de er sådan en smule større. Sådan lidt sjovt. Oreo. Oreo. Der ligger bare kiks ud over det hele.
lækkert. Det gør det faktisk også på selve sovemassen. Det bliver lækkert. Mm. Kommer til at se chokolade hele dagen. Jamen, hvem er så villig til at ofre sig at være den første? Vi blander dem ikke, fordi at, jamen, man ser jo ikke, hvad for en man får. Vi kan jo bare, gøre sådan... Og så bare tage en, ikke? Så der ikke noget af, så aner vi ikke, hvad man har taget. Og så længe man ikke sidder og snyder, så man lukker øjnene, når man har den på. Ikke også, Sami? Jeg tager selvfølgelig brænd... Hvad? Jeg snyder kun i byen, sover, dengang vi legede det i folkeskolen, okay? Ja. Ellers så snyder jeg aldrig. Det kunne jeg ikke finde på. Det du gør dig selv. Ved du hvad? Jeg synes, du skal starte. Okay, så starter jeg. Ja, det starter. Du kan tage dine briller af. Så kan du gå i sengen. Rilla Kuma, du kan tage den. Åh. Det er så sød. Det er Samis nye bamse, vi fik i en video, som I, hvis I har set på Robin Samse. Den er så sød! Hvis I har set den der med Robin Samse, hvor vi tegner med Google, der har fik vi dem der. Den er cute. Så skal den her på her. Og du ser rigtig Jeg føler mig som en eller anden sådan, du ved, sådan ældre dame eller et eller andet, som skal sove. Jeg synes, det er lidt sødt, at du har de der sådan blonder på i siderne. Ja. De er meget søde. Altså, så det bliver spændende, så jeg skal få os væsk nu. Lige lidt ud over det hele. Jeg ved ikke, om du skal tage et skridt tilbage eller sådan noget. Du ved sådan, at du ikke sådan kan mærke, at... Mærke? Så jeg ikke lige mærker, hvad du tager. Hvad tror du, jeg er sådan en Jedi eller sådan noget? Sådan, jeg mærker det. Kraften mærker det eller sådan noget. Okay. Er du klar? Gå lidt fremad. Gå lidt mere fremad. Nej, det var en rigtig vej, du kiggede. Ja, der. Sådan, du har den næsten. Hvorfor bruger du den bare tæt på min mund? Hvorfor skal jeg lede efter den? Sådan der. Der fik du et fint bid. Altså, en ting der med Oreo kiks, i hvert fald i mine øjne, det er der med, når man har tykket kiksen, så er der stadig lidt knas i dem, selvom man har knaset dem. Ja, det synes jeg også tit, der. Det har den her. Men jeg synes ikke, at selve det der inde i smag ikke er Oreo. Det er lidt sødere, end jeg husker det. Fascinerende. Skal vi prøve det næste? Ja. Jamen, så ruder jeg lidt rundt i det hele. Det værste, jeg skal huske at sætte tal på, men... Det finder vi ud af, om det bliver totalt svært. Indtil videre efter, det er rigtig Oreo. Er du klar? Ja. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg får en følelse af, at du har proppet ind i øret på mig eller sådan noget. Okay, det gør vi ikke. Okay, sådan her. Hvad? Ikke noget. Jeg får en følelse af at prøve at nøde det. Nej, det gør vi ikke. Jeg overvejede sådan at sætte den over dit hoved, men så ville du jo kunne kigge ned til de andre Oreos, så det undlader jeg at gøre. Det kan jeg ikke. Jeg har lukket øjnene, så... Hvad synes du om dem? Den er ikke nær så god. Nej. Den er kedelig. Interessant. Den har ikke en kraftig kakaosmag. Den første havde den der kraftige kakaosmag, man plejer at have i sådan en kiks. Den her, den var lidt med. Den var lidt med. Ja, det er i hvert fald den, der får poopen indtil videre. Okay. Jeg tror ikke, det var Oreo, det der. Det tror du ikke. Nej. Det lyder som sådan en DJ. Okay, jeg har en i hånden nu. Lidt frem. Lidt over min side. Lidt... Sådan der. Det er ikke Oreo. Er den ikke så god? Der mangler Oreo-knasen. Så enten så var den første, jeg fik en Oreo, eller så det bliver nummer 4, jeg får en Oreo. Den her, den smager også lidt mere kakaopulver, for at være ærlig. Den smager bare kakaopulver. Men den smager okay. Altså, den er okay, det er ikke noget, jeg vil lade. Den får i hvert fald nok tredjepladsen, den der. Den smager lidt mere, end den anden gjorde. Så jeg tror, indtil videre ligger min pointe. Nummer 1, den ved jeg ikke hvor meget. Nummer 2, den får poopen. Nummer 3, den får... nummer 3. Og så finder jeg ud af, hvad der er 1 og 2. Jeg håber selv, jeg kan huske det. Kan du være med at smage min tænder med den eller sådan noget? Altså. Det er det tilfælde, hvor jeg vil gætte på, at jeg godt kan genkende den originale. Det var en Oreo. Hvis du griner nu, siger det ikke bare, så bliver jeg så meget... Du er offensiv! Jeg bliver så mega skuffet, hvis det ikke er. Det der var en Oreo. Så det tror du? Ja. Må jeg smage den første og den her? Jeg skal også lige selv huske. Jeg skal lige huske, hvad for en række før. Det er løgn, kan du ikke engang selv huske det? Okay, giv mig lige en chance, ikke? Den første to. Nu vil jeg gerne smage igen sammen med den her. Okay. Bare hold dem begge to. Okay, jeg holder dem begge to. Ja. Hvad med næste? Den anden? Den der, som du
Ja. Der var den sidste, du smagte? Ja, den sidste. Okay. Den sidste der, det er Oreo. Så det tror du? Okay, en ting er sikkert, det er, at jeg måske skal hjælpe dig med at give nogle karakterer. Ja, men jeg kan i hvert fald sige det sådan her. Nummer 2, jeg spiste, den får en poop. Nummer 2, du spiste, den får en poop. Nummer 3, jeg spiste, den får nummer 3. Nummer 3, du spiste, får nummer 3. Nummer 2, jeg spiste. Ja, okay. den sidste, den får nummer 1, og den første, den får nummer poop. Hvad? Den første får nummer poop? Nej. Den første får nummer 2, og den sidste får nummer 1. Okay, så den sidste får nummer 1, siger du, og den første, du smagte, får nummer 2. Ja. Så. Må jeg lukke øjnene op? Det må du gerne. Og jeg gætter selvfølgelig på, at den er nummer 1, der var den rigtige Oreo. Okay. Se, jeg sagde, jeg kunne se forskellen! I told you! Jeg synes, I er gode til det her! Wow! Det ramte rigtig godt. Så det er de twins, der var de bedste? Ja, det var i hvert fald dem, du synes, der var bedst. Ej, hvor sjovt! Jeg kan godt lide, hvordan det tigers, der var poop. Ja, du kan slet ikke lide det værste. Nu, problemet er, jeg håber ikke, at din holdning har indflydelse på mig. Nej, det er ikke nødvendigvis, fordi du kommer jo til at smage det ligesom meget blindt, ligesom jeg gør. Det er sandt, og det ændrer alligevel på meget, det der med, at man kan se det og sådan. Det ændrer på meget, men ikke aner, hvad det er. Altså, det ændrer meget på ens holdning og sådan noget. Det er for den sjov måde at blindsmage på der. Det skal vi gøre noget oftere, guys. Ja, men vi skulle have gjort det her for længst. Altså, det er mega smart med sådan en her. Det er mega sjov måde at gøre det på. Så ved du, hvad jeg ved, når det næste til at blive tortureret er? Dig. Oh, nej. Bare du husker, hvad det er. Bare jeg også selv husker, hvad der er været. Ej, jeg er bange for, at jeg ikke kan finde ud af det. Så kan du lære. Husk at lukke øjnene. Du må ikke have øjnene åbne. Men hvis du har øjnene åbne, så får man tæsk. Okay. Så kommer der 50 Oreos og slår dig. I see. Mm. Jeg kan ikke se dig nu. Hvor er du henne? Ej, jeg glæder mig ikke til det her. Jeg tror, jeg er herovre. Wow, er det rigtigt, at du er herovre? Det her glæder jeg mig ikke til. Jeg glæder mig ikke til det. Skal vi være onde ved hende? Hvad så? Skal det første proppe i munden på dig, ikke? Ja. En sur sok. Disgusting. Okay. Ej, det bliver så pinligt, hvis jeg ikke selv kan spotte Oreoen. Det skal nok blive godt der. Er I klar? Ja. Har du en fremme? Svisk. Så, den er lige foran. Lige foran dig. Gå længere frem, længere frem, længere frem, længere frem. Den er god. Den kan jeg godt lide, tror jeg. Den kan du godt lide. Jeg synes, den smager meget smør. Jeg synes, den har sådan meget fedtet eftersmag efter sig. Jeg ved ikke, om jeg er så vant til. Den har også virkelig meget den her kakaosmag. Den er okay. Den er sådan medium, synes jeg. Skal du have den næste? Ja, lad os gå videre til den næste. Har du en fremme? Ja. Hvor er den henne? Der er den. Den er ud. Der er grønt. Jeg synes, at den er smagsløs. Men jeg synes ikke, den smager så meget. Jeg synes ikke, den har særlig meget sådan... Den smager bare chokoladeagtigt. Jeg synes, den første smag, den havde sådan det der, hvor man godt kan smage det der sådan smør, der er blevet smeltet for at lave chokoladen. Det synes jeg også var sådan lidt for meget. Men jeg synes også, de her nummer to her, jeg synes, de er smagsløs. Jeg ved ikke, om jeg er bare en kredsende. spændende. Skal vi prøve at gå videre til det næste? Jeg er så bange for, at jeg kan spotte Oreo. Det er så pinligt, hvis jeg ikke kan det, og jeg bare har kaldt den smagsløs eller et eller andet. Okay, jeg er klar. Er du klar? No. Det skal jeg ikke høre. De har det der rigtig meget knas over sig, synes jeg. De har meget knas. Har du sådan en idé om, hvordan du vil lægge pointen indtil videre? Jeg tror, indtil videre vil jeg give nummer 2, jeg smagte, dem vil jeg give poop. For jeg synes, de er jo meget smagsløse. Okay. Så jeg kunne godt lide dem, jeg har smagt nu nemlig. Ja. Jeg er sådan lidt om... Hvad er dit nummer? Jeg tror, jeg vil give den nummer. Men indtil videre kan jeg godt lide den. Hvad med nummer den første? Altså de første, jeg smagte,
Den ved jeg nemlig heller ikke helt endnu. Okay. Så... Jeg tror måske, vil jeg give dem nummer 3 indtil videre. Okay. Fordi jeg synes, det er bare hurtigt, jeg lægger den ikke over til tallerkenen. Jeg lægger dem bare foran mig. Ja. Jeg tror i hvert fald, jeg vil give dem ja, de første, jeg smagte som okay. nummer 3. Fordi jeg synes, de har den der meget sådan smørsmag over sig. Det er jeg ikke så fan af. Jeg kan godt lide dem, jeg smagte nu, nemlig. Jeg synes, de har meget knas over sig. Det kan jeg godt lide. Okay. Lad os prøve de sidste. Og bare rulle, folkens. Det der med, at jeg kommer til at kigge op nogle gange. Jeg har lukket øjnene og sådan. Ja, det er bare... jeg lukkede også øjnene, mens jeg havde den på. Ja, det er ikke, det er sådan... ikke sjovt at snyde sit eget spil. Nej, det var kedeligt. Det er sådan lidt det spændende, det her. Nej. Nej. Se her. De er dårlige. Det er sgu ikke sjovt, bare... Åh, de er dårlige, de her. Nå. De smager slet ikke af det der kakao noget. Er det det? Er det dårligt? Kan du rotere dem sådan, at den får nummer poop i stedet? Det kan jeg godt sørge for, det er den, der får det. Ej, den er ikke god, den her. Den er dårlig. Ja? Jeg synes, at det ikke den smager af det. Jeg synes, de tredje jeg smagte, tror jeg, vil jeg give en første plads og gæt på, at det er dem, der Oreos. Ja. Fordi jeg synes, de har meget knas over sig. Hvad så med den første, du smagte? Den første, jeg smagte, smagte bare smør. Hvad med nummer 2, du smagte? Nummer 2, jeg smagte... Det var, den der smagte meget... Jo, lad mig prøve den igen. Jeg synes, det smagte meget kakao. Jeg er ved at bide dine fingre. Ja, det skal du ikke gøre. De er bedre end... Må jeg gerne prøve at smage de første igen? De første? Skal jeg dem, som jeg synes, smagte smør. Skal jeg kan finde det sådan... Så, åbne op. Ram, ram. Bare tag det ene. Jeg kan bedst lide den der, eller den anden. Jeg kan ikke lide dem, jeg smagte lige nu. Okay. Jeg tror, jeg giver den nummer 3. Så den får nummer 3, og hvad så med den nummer 2 spist? Altså, dem jeg har smagt lige nu får nummer 3. Ja. Og den før det får nummer 2, tror jeg. Okay. Så din point er, den første får 3, nummer 2 får 2, nummer 3 får nummer 1, og den sidste, det er poop. Det retter det fint. Jeg hader dig for det her. Jeg ved ikke, hvad der er, jeg har gættet på. Godt. Jeg er så nervøs. Og så var det nummer 1. Den går til, til nummer 3, du spiste. Ja. Så nummer 1. Gætter du også på det Oreo? Jeg gætter også på det Oreo. Okay, så skal ikke smage den igen? Nej. Okay, så vil du bare gerne finde ud af det nu? Du har fundet, jeg vil gerne finde ud af det nu. Er det pinligt, så det her, bare, hvis jeg ikke kan? Så bare åbne op for fædespalten. Så må jeg kigge nu? Ja. Er det pinligt, det her? Okay. Det er vist ikke helt rigtigt. Så må jeg tage, at hun er fækket. Det er altså ikke Oreo, det der og no. det herovre. Så må jeg troede, at de har twins, det er Oreo. No. Men du kan se en positiv ting på det. Jeg lagde den til nummer 2. Så det ligner faktisk, at de her Gulon Twins, det faktisk ligger rimelig godt op mod Oreo, jeg vil sige. Dem, der er tættest på Oreos. Smagsmæssigt, ikke? Men det, jeg mener. De her, de smager mere brændt. No. De smager, som om de brændte på dem her. Men de har meget den her kakaosmag. Eller var det den, jeg kaldte kakaosmagen? Ja. Det smager meget kakaoagtigt. Ej, hvor er det underligt! Men, en ting, jeg synes, det er sjovt, er, at vi er fælles enige om, at dem for Tiger, de er mega dårlige. Er de virkelig og dårlige? De smager ikke engang af kakao. Men du se, hvor cheap det er. Hvor cheap er de? Nå, hvad? What? Hvad er du vil vise? What? Den, du spiste af, den er vendt forkert. What? Den anden kiks, den er vendt på bagsiden. Oh. Men ej, hvor sjovt at lave blindsmagning på den her måde. Det er helt anderledes. Det er helt anderledes. Det er virkelig besværligt. Men de wow. er også gode, dem herovre. De smager rigtig godt i forhold til... Så det var dem, jeg gættede på, der var Oreo. Ja. Ej, hvor sjovt. Jeg har godt gættet, hvad for nogle er de rigtige. Men det var meget sjovt. Jeg glæder mig til at se videoen, og så bare høre, hvad det er, sådan troede jeg sådan sagde om de forskellige. Wow. Jeg glæder mig også meget til at finde ud af, hvordan det hele er foregået. Ej, hvor var den sjov, den her. Det skal vi helt klart gøre igen på den her stil her. Og det betyder jo også, at der er mulighed for at smage mange andre forskellige ting, jo, fordi at det er mulighed at smage andre ting, når man bare binder for øjnene. Jo. Ja. Og den anden side er bare snak, hey, værsgo, kan du lide den? Ja, lige præcis. Det er sådan lidt synd med for eksempel nudlerne, hvor vi sådan godt kunne regne ud, hvad der var hvad. Og sådan. Den var lidt øv. Men den var så også nemt at smage, hvad der var. Men jeg synes, det her det har været en af de sjove. Det var rigtig sjovt, den her. Og ved I hvad? Hvis I også synes, den er sjov, ikke, så synes jeg, I skal lægge et like. Fordi hvis I lægger et like på den her... Så vil vi være motiveret til at lave endnu flere af de her blindsmagning videoer. Nu lyder det her som en video fra en anden YouTuber lige pludselig. Så... jeg ved ikke rigtig, hvem den er. Og hvis I gerne vil have indflydelse på næste ting med blindsmager,
så smut ind på Instagram og følg os, fordi der laver vi altså de her afstemninger. Som sagt var der over 2.500 personer, der var med til at bestemme, hvad det var, vi skulle blinde med i dag. Og det så blev Oreo, så husk at følge os derinde. Der er et link nede i beskrivelsen til alle de ting, I har brug for at vide. Og hvis I har andre idéer til blindsmagning, så må I altid gerne skrive det i bunden, fordi vi kigger tit i blindsmagningsvideoen for at se med nye idéer, når vi skriver dem på til afstemningerne. Yes! Så ja, jeg tror ikke, vi har så meget mere at sige i den her video, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, I så med. Rigtig mange tak for, I så med, folkens. Og ja, bye bye!